og velkommen til Godmorgen Kultur. Jeg hedder Anne Friis. I dag sender vi direkte fra Nymarkskolen i Svendborg. Vi rejser til Indien i dag, hvor vi skal lave noget traditionelt indisk mad. Her får vi hjælp af 2 danske kokke, der har specialiseret sig i indisk mad. Jeg vil gerne byde jer alle sammen velkommen til Linda Ravn og Susanne Winkel. Vi står nu i skolekøkkenet på Nymarkskolen, og her har vi Susanne Winkel. Hej. Hej. Hvad laver du? Jeg er i gang med at presse nogle hvidløg fra Indien ned i vores kød, som skal blive til nogle kebabruller til sidst i sådan nogle lange strimler, hvor der så kommer noget ris og forskelligt til. Nej, det lyder rigtig godt. Ja, så vil vi så gå herhen til Linda Ravn. Hej. Hej. Hvad står du og laver? Jeg er i gang med at snitte noget ingefær, som også skal bruges til kebaben. Ja. Har du nogle gode tips, hvordan man gør det? Man skærer den i nogle små stykker, og så skærer man bare lige så stille skralden af. Og så hakker man den i nogle mindre tær. Okay. Nu vil jeg lade de 2 dygtige kokke arbejde i fred. Og imens skal jeg gå over i studiet, hvor Jens Ulriksen sidder og har en masse at fortælle om sin tur i Indien. Nu er kødet blevet stegt, og Linda er i gang med. Nu vil jeg putte lidt løg over for at give lidt mere smag. Ja, og Susanne er gået i gang med at lave risene også. Ja, hvad har du gjort her? Nu er vi i gang med at koge op, og så skal vi have nogle ris i, og så tager vi nogle fløde tomater, som er meget berømt i Indien, med sammen med risen, så det bliver til en lidt speciel smag, og så putter vi nogle krydderier i os. Okay. Hvad for nogle ris bruger du? Vi bruger sådan nogle, der hedder parboiled-ris, hvor at de bliver sådan lidt større, lidt mere op end andre, og så tog de mere ekstra krydderier til sig. Er det nogle indiske ris? Nej, man kommer overalt, også her i Danmark. Ja. Hvad er det så for nogle tur? Hvis vi snakker om risen, så bliver det meget populært i Indien, det der med at blande det, og så tilsætte en masse indiske specialkrydderier. Ja, jeg er så i gang med at skal lave den her riskylling. Så der skal vi bruge en kop sukker og 4 kop mælk, og så bliver det til sådan en klistret mælk. Ja, det er meget populært og meget en delikatesse, som der bliver brugt mange steder, især i og der er rigtig mange, der spiser det. Ja, det ser meget ind i det, så det er også nemt at lave. Ja.